af videoen. Nå, okay, der. Hvor er han? Det er godt, Alex. Han er undersygt. Det gør vi begge sådan. Se noget. Jeg planter. Nej. Hvorfor ikke? Jeg planter. Nej, hvem er det skød? Men ikke. Så bliver jeg meget svart. Tak, Alec! Hvordan? Jeg er ikke så nervøs. Jeg er lidt nervøs. Hvad er der? Så tager han mig bagfra. Fandme bliver dårlig, jeg håber. Her. Og så er det nu skal vi have oven det pik. Hvor kommer det? Penis. Ej, det går dårligt, Alec. Hvor er du, Alec? Alec? Spørg, Alec. Hvor er han? Nej, han er en ubrum. Skøn da! Mig har fjern. Jo. Kom nu! Han kommer! Det er fandme godt, mand. Kæft, du runder. Kom nu! Ja. Og Sepp, han er, hvor er han her? Du er tæt på ham. Jeg har set ham. Kig bagved. Videre noget. Kom nu skal vi lige oven alle. Video. Hvordan vil du? Jamen. Kom så! Jeg skadede ham lige med. Alec, hvordan kunne du egentlig se, at jeg var inde i muren? Skulle jeg hele tiden sige på man kan se så mange ting, ikke? Nå. Så var der en, jeg glemmer. Der vågnede jeg så. Lidt. Kæft, jeg er syg, mand. Skal vi lige se? Ja, det er bare lige mig, alle der lige spiller på vores lille let's play. Og så skal vi lige own. Og det går fint med at own. Jeg har det fint med den her video, faktisk. Jeg owner sådan pænt nok. Jeg ved bare ikke lige, hvornår Alec kan stoppe den. Det ved man jo aldrig. Det er lige så godt. Hvad laver vi? Jeg har næsten ingen håb, vel? Joho! Ja. Man skal jo nok. Det er ud på, ikke?